Jo. Nu var der mange af dem. Men det fanden så en alfuld. Hvad siger du, skal? Spangsbær. Spangsbær. Flødeboller. Spiser Bella også flødeboller? Nu bliver der noget flaske derovre. Jeg vil ikke bruge fingrene. Ja, det gør hun nu. Nu bruger hun fingrene. Det er ikke en bruge fingrene. Au. Ja, det er ad. Det er. Det er. Skal vi tage? Og også Bella. Ja, Bella hiver hende tør vi, når hun er blevet færdig med at spise den, fordi ellers så kan vi blive... Vil du have en ske til at spise den med? Så man kan spise flødebolle med en ske, så man ikke får det på fingrene? Prøv. Den er lige. Er en god Bella? Ja, tak. Klar, det der, det svarer til, hvis vi andre spiste en flødebolle, der var så stor her. Ja. Og så her. Ja, det kan man godt. Lille pul. Var der lyserødt skum i, eller er det fordi hun har blandet den? Jeg tror, det er for noget blandet det med. Tak for mad. Tak. Du må far smage den her. Ja.